Jeg synes, det er mirakuløst, når det går på den her måde, som i Evas tilfælde. Ja, det er et mirakel, det vil jeg sige. Fik at vide lægerne, at de kunne ikke gøre noget for min situation. Min dag, de var egentlig talt. Da vi blev indkaldt, så var det en meget forvirret kirurg, vi mødte. Hun sagde, at det passer ikke sammen. MR-scanningerne viser klart tumor og metastase, men min biopsiprøve passer ikke til det. Så jeg vil gerne bede om en ny MR-scanning. Og vi blev så indkaldt til svar for den MR-scanning. Og hun sagde så til mig, jeg har en glædelig nyhed til dig. Jeg har stukket rigtigt. Og yderligere så kan jeg fortælle dig, at tumoren er skrumpet. Jeg har ikke lært, at tumor kan skrumpe, sagde hun. Og til jeg svarede, jamen, jeg kender en, der kan få den til at skrumpe, og det er det, der er sket. I Kirkebyen, som er en frikirke, der tror vi på, at Gud er den, som helbreder. Vi tror på, at Gud igennem Jesus Kristus har givet os adgang til lægedom, til sundhed, til at være frie som mennesker. Og det gælder hele mennesket, ånd, sjæl og legeme, alt hvad vi er. Sådan kan Gud møde os, og det praktiserer vi igennem forbøn ved gudstjenesterne. Vi tror også på, at det kan ske derhjemme. Vi tror på, at det kan ske ikke bare igennem præsten. Alle mennesker, som tror på Jesus Kristus, tror vi på, kan bede en bøn og få lov til at opleve at være sund. Jeg har fået et helt andet syn på, hvad der er vigtigt her i livet. Det, der betyder meget for mig, det er mennesker. Og jeg kan ikke lade være med at fortælle mennesker, som Gud leder mig til, om Gud, om Jesus og hvad han har gjort for os.